Rolig hund. Kunsten at ligge stille. Prøv at høre her. Hele vores koncept er bygget op på ro med ro på. Det handler i bund og grund om, at det er, at hvis vi har en hund, et barn, der sidder og rækker fingrene op i klassen og er stille og rolig, prøv at høre, så kan vi lære, og så kan vi lære hurtigt. Alle de her børn, der pisker rundt i klassen og sidder og snakker og kaster med viskelæder efter hinanden, prøv at høre her, de lærer ikke noget. Der er altså ingen ro på. Så ro er en sindssyg udgangspunkt. Det kan du i øvrigt se inde på vores VIP Academy, hvordan jeg egentlig starter med både en lille valp, både Windy og Sandy, hvordan jeg egentlig starter med ro på, og det skal kunne betale sig at være rolig. Alting skal kunne betale sig for hunden. Det vil sige, at vi arbejder med kæl, vi arbejder altså med petting, med godbidder og alle sådan nogle ting, for at, ligesom at få, at det kan betale sig for hunden at have og gøre det, den gør. Så skal vi have den til at gøre nogle unaturlige ting, som at sidde med ro på og bare, og så skal det kunne betale sig for den. Det vil sige, at du får også den her kontakt. Du får den her, hey, det er ligegyldigt med omverdenen, jeg skal egentlig bare være sammen med dig. Så den her ro, det er jo et spørgsmål om, prøv at se det som om, at det er en bil med 5 gear. Og så kan man sige, hvordan styrer man det, og hvor sidder gearstangen? Prøv at høre. Du er gearstangen. Det er dig, der er gearstangen og styrer de her gear i hunden. Det vil sige, at du kan jo køre i 0. gear, altså neutral, og 1, 2, 3, 4, 5. Det vil sige, hvis du skulle gøre det med en bil, vil du også tage gearne i rækkefølge deroppe af. Når du så møder og skal blinke til højre, så vil du gear ned til hvad? Til første eller anden gear, højst sandsynligt anden, og så vil du dreje. Fordi det er ikke særlig behendigt at dreje i 5. gear. Rundt ud, medmindre du kører på Jyllandsringen eller sådan et eller andet. Men nu trafikken vil ikke være sådan. Så det vil sige, du er gearstangen, og du gearer din hund op og ned, og det vil sige, du starter på 0. Din hund skal kunne sidde ved siden af dig og lave ingenting og bare kigge på dig. Hvis ikke du har det, og hvis ikke det kan betale sig for hunden, og den ikke gider at sidde ved siden af dig, hvorfor tror du så, at den overhovedet gider gå ved siden af dig, når vi begynder at gå? Hvis ikke engang den kan sidde der, det er udgangspunktet. Sid der, kig op, lav et par target, få et par godbidder, lav de her øjenkontakt, sid stille. Vi lærer jo hunden at holde op med at trække med 6 forskellige øvelser, som du kan se inde i vores VIP Academy, hvordan vi gør. Og de 5 af dem, der sidder hunden stille. Der er kun 1 øvelse ud af de 6, at den bevæger sig. Hvordan kan det lade sig give sig? Det er fordi, at det er, at vi træner det på en helt anden måde, end de fleste andre gør. Ro på. Ro er vores Gud. Sådan er det. Det er, og hvordan får man sådan en rolig hund? Ja, det gør man ved at, det kan jeg tale om her i timevis, men I kan gå ind og se det på vores VIP Academy, at ro er udgangspunktet i koncentration, være sammen, spille ludo, backgammon, kort, skak. Det er fuldstændig ligegyldigt. Din hund vil elske at være sammen med dig, når det er, at du har ro på, og det hele starter selvfølgelig med dig. Fordi har du ikke roen, så får du heller ikke en rolig hund. Sådan er det bare. Det er et spørgsmål om, alt det du er, alt det du gør, alt det din familie gør, dine børn, din mand, din kone, dine bedsteforældre, dine forældre, alt det I gør med hunden, det er det I får. Og sådan er det. Så derfor skal I stille spørgsmålet til jer selv en gang imellem. Jeg gør det hver dag. Vil jeg gerne have det der, eller vil jeg ikke have det? Og så belønner jeg det. Hvis jeg gerne vil have det, hvis jeg ikke vil have det, så træner jeg det væk. Ishammerkoldt. Det handler om ro på, og det er altså det, du kan se i vores træning, og det er det, vi træner, og laver en helt almindelig familiehund, der kan navigere sammen med os og gå den fede tur, komme med på stranden, komme med i skoven, og komme, når vi kalder på den, og alle de her ting. Men det starter med ro, og har du ikke den, så kommer du ingen vejen. Ikke med vores system, og vi kan jo se, det går vanvittigt hurtigt, når vi laver det her. Det kan I se med de valpe, jeg træner inde i vores VIP Academy. Så gå ind og kig på det, og så se det derinde. Så vil du blive langt klogere. Og det betyder ikke, at hvis du har udfordringer allerede nu, at din hund ikke er rolig, at du ikke kan det. For du kan også se, at jeg gør det med andre hunde derinde, som heller ikke har roen. Hvordan jeg gør det med en voksen hund, starter helt fra starten af og fra begyndelsen af. Du kan være en del af det. Så jeg glæder mig til at vise dig vejen.